MTV betyder Music Television. MTV er de seneste års største mediesucces i USA. MTV er 24 timers musik i døgnet med billeder og i stereo. MTV er alle de seneste hits inden for rock og pop. MTV er pladeselskabernes dyrt producerede videoer gratis stillet til rådighed for seerne via kabel-tv. MTV er Eldorado uden kommentarer og med reklamer. Sidste uge fortalte Kim Schumacher om fænomenet. Her følger anden del af hans beretning fra Slaraffenland. America, demand your MTV! I want my MTV. I want my MTV. I want my MTV! MTV, music, television, video, music, 24 hours a day, and a stereo. Oh, baby, make it hurt so good. Call your cable company and say, I want my MTV. Ja, de vil alle sammen have deres MTV, og de får det. Kanalen er den eneste fjernsynsstation, der efter kabel-tv-revolutionen i USA er blevet et fænomen. For i forholdet til radio har MTV en fordel, musikken kan ses. Visionerne drives frem af rockmusik, heavy metal eller den nye electro-new wave pop, og sammen skaber lyd og billede sin egen verden, hvor det chokerende er det normale, hvor samfunds- og naturlovene er ophørt, i hvert fald hvis man tager i betragtning, hvor mange mennesker, der kan flyve i filmene. Not just anyone can be an MTV guest DJ. For one thing, you have to be available the last Wednesday of the month at 10. And for another thing, you have to be a really big deal, like Duran Duran, Brian Setzer of the Stray Cats. This is MTV Music Television, and I'm Martha Quinn. Dan Aykroyd. Thanks for hiring me. Perhaps there's a future in this? And Colin Hay of Men at Work. I'd like to give you a little musical geography lesson. Matt? Guest VJ. It's a big job. Only on MTV Music Television. Det forbløffende er, hvordan MTV har tæmmet rockscenen, som ellers ikke i almindelighed har ligget voldsomt under for pengemagt og dyr reklame, og anbragt rock'n'rollen i den ultrakommercielle videoverden, hvor det er umuligt at skelne mellem underholdning, kunst og salgskurver. MTV lægger nemlig kun vægt på den videnskabelige, logiske og strengt økonomiske side af musikindustrien, men har samtidig skabt et image af fællesskab i et medie, der mest dulmer sanserne og måske appellerer til velbjergede rockfans og unge. MTV er den perfekte vare for den generation, der er opvokset med tv, for skillelinjen mellem drøm og virkelighed er hårfin. Seksuelle fantasier bliver blandet med tandløs snak om rockkulturens fællesskab, som i virkeligheden ikke har eksisteret de sidste 10 år. Det er ligegyldigt. MTV har ingen selvstændige meninger, ingen egne alternativer. Fællesskabet består mest i at få så mange som muligt anbragt i en såkaldt forbrugerrolle. 63% af seerne siger, at de køber plader efter, hvad de ser på MTV. Og MTV er ikke tænkt som noget, man bare sidder og kigger på. Det er en del af hverdagen, en måde at tænke og leve på, og et snedigt reklameforsøg på at nå generationen efter Woodstock. Synspunktet deles ikke helt af Bob Geraldi, manden som instruerede Michael Jacksons videofilm til Billie Jean og Beat It. Reklame har et formål, musikvideo et andet, siger han. The rock video has no purpose yet. It's an artist's music that, because of the way things have gone, he wants to have visualized. Rockvideo, siger Bob Geraldi, har ikke noget bestemt formål. Det er bare en rockmusikers ønske, fordi udviklingen går i den retning, den gør, at få sin sang lavet om til billeder. Ikke specielt for at sælge sangen, sælge musikeren, eller koncerten, eller LP'en, men måske nok at leve lidt af det alt sammen. Aerosmith, Talking Head, Sammy Hagar, and Oingo Boingo, all of these acts have left their handprints on New York, or the new rock and roll wall of fame. Not hall of fame, wall of fame. Now, you've heard of the Hollywood Walk of Fame. Well, that's the street where film and television stars, sometimes some rock and rollers, have their footprints in cement and handprints as well. Well, the Wall of Fame is actually a wall in the 18,000-seat Pacific Amphitheater in Costa Mesa, California. And every time a band plays there, they stick their hand into a fresh cement block on the wall. Hence, the Wall of Fame. Kanalen er den bedst planlagte og researchede nogensinde. Først interviewede man 614-34-årige, om de overhovedet var interesseret i sådan en rockfjernsynsstation. Det svarede svimlende højt antal, 85%, ja til. Derefter lavede man en liste med 150 musikernavne og grupper for at skille fårene fra bukkene, hvem ville seerne overhovedet se og høre. Informationerne blev grundlaget for, hvordan MTV's image skulle være, hvordan skulle studiet indrettes, skulle VJ'sene gå med jakkesæt eller punkttøj. Hver uge foretager man 5.000 telefoninterviews for at finde ud af, hvad de 14-34-årige vil se og høre. Alt efter svarene ryger sange ud, bliver vist 1-2, 2-3 eller 4 gange om dagen, alt efter popularitet. Pladeselskaberne var i begyndelsen uvillige til at give videofilmene gratis, men MTV forsikrede, at de egentlig var fri reklame, der ville få folk til at købe pladerne.
Da det viste sig at holde stik, opgav selskaberne deres krav om penge, og nu står de i kø for at få deres videomusikere på skærmen. Years of experimentation, painstaking research, all so that MTV could bring you something totally new. Video music in stereo. I'm on a Mexican radio. Come on, it's a nice day for a white wedding. Don't look until I jiggle. Peek-a-boo. MTV. Better music through television. Amerikanske radiostationer har nyhedsoplæsning som lytterservice, mens MTV derimod kun fortæller om musik, for som man siger, blandt teenager er musikviden i høj kurs og giver status. Så nyhederne er så noget som en rockstjernes ansigtsløftning, fortalt som sjov, venskabelig sladder og verdenssensation på én gang. Og når andre stationer afholder konkurrencer for at få flere lyttere, så laver MTV dem for, som man siger, at skabe en følelsesmæssig binding til de fantasier, konkurrencerne giver udtryk for. En hver idiot kan lave en konkurrence om en tur til Hawaii. MTV tilbyder en aften med Pat Benatar eller det her. Enter and win, and you'll fly to Tokyo to be a part of a worldwide event. Asia in Asia. 5 grand prize winners each pick a friend. You and MTV will board the first class cabin of a 747 jumbo jetliner. Then you're off on a non-stop flight to the other side of the world. Touchdown, Tokyo, Japan. We'll put you up in a luxury hotel with 200,000 yen to spend. You'll have 5 days to see the city of Tokyo and 4 nights to play. MTV har helt sin egen opfattelse af, hvad rockmusik er. Stationen kalder sin rock for modern pop, frisk, billedvenlig og kulturelt ufarlig musik som Stray Cats og Men at Work, som MTV har introduceret for det store publikum i USA og kalder megastars. Selvom holdningen ser ud til at være friere, mere progressiv og søgende, lider MTV af den samme gamle fejl. Det har aldrig været kanalens formål at udbrede kendskabet til det bedste, mest udfordrende musik, men at ramme en særlig målgruppe seere, man har for øje. Nemlig de unge med penge til at købe ting som plader, slik, papmad, videospil, dåseøl og bumsekrem. Ever notice that life is in stereo? So is MTV, music television. At lave udsendelser med et særligt udvalgt publikum i tankerne er en god forretning, men dårlig kulturpolitik, fordi det som her opfatter musik på en måde, så visse grupper og sangere bliver udelukket, først og fremmest sorte musikere. Blandt de over 750 videofilm MTV viste inden for sine første 18 måneder, var mindre end 25 af dem med sorte kunstnere, raceblandede grupper som English Beat medregnet. Rick James fik afslag på sin rockorienterede Super Freak-sang her og sagde racister om MTV og at kanalen satte udviklingen 400 år tilbage. Heller ikke Earth, Wind & Fire's Morris White tror på MTV's rockdefinition. Even though our music has broken all barriers, they consider our music R&B music. So they say that they're only playing rock music. Which I don't believe. MTV kalder vores musik rhythm and blues og siger, at de kun spiller rock, men det tror jeg ikke på, siger Morris White. Og til det svarer MTV. The truth is that we play a wide variety of rock stars, including many black performers, Tina Turner, Michael Jackson, and the list goes on. Clearly Earth, Wind & Fire is MOR, and I mean they're a great group and very big performers and very good musicians, but their sound is not at all rock and roll. MTV synes, der er mange gode sorte musikere på kanalen, og at Earth, Wind & Fire er en udmærket gruppe, men rock'n'roll langt fra. Sangeren Randy Newman, som er kendt for sine bidende satiriske tekster, har sin mening om sagen. Black music, without any question, is the core and center of what American popular music has offered to the world. And to essentially keep blacks off MTV, which is what has happened, is simply cutting off the planted its root. Sort musik er uden tvivl ryggraden i, hvad amerikansk populærmusik har givet verden, siger Randy Newman. Og udelukke det på den måde, MTV gør, er simpelthen at skære planten af ved rødderne. Undtagelser som Prince og Michael Jackson kom først på programmet, da deres sange allerede var enorme sællerte, og i Michael Jacksons tilfælde vil rygte vide, at det først skete, da selskabet bag ham troede med at trække sin øvrige videofilm tilbage.
Og videofilm er selvfølgelig, hvad det handler om. Begrænsningerne ligger i publikums smag, i sangen og i pengene. Alt andet er muligt i elektronikkens tidsalder. Regel nummer et er at holde tempoet, fastholde seernes opmærksomhed. Man arbejder med enheden IPMs, Ideas Per Minute, så mange idéer per minut som muligt. Er der nok af dem, skal man nok klare den. If the world was your oyster, the pearl you'd find would be in stereo, 24 hours a day. Discover MTV, the first video music channel. MTV er et godt eksempel på, hvor verden har bevæget sig hen siden de sorgløse naive 60'ere. Som MTV siger, i 60'erne smeltede musik og politik sammen, men der er ikke længere nogen politiske budskaber. Det eneste rockfans har til fælles af musikken, det er samlingspunktet. Citat slut. Og ved at bruge TV, som omtrent alle rockfans har til fælles, har MTV samlet de sidste rester af rockkulturen. I modsætning til fællesskabet i 60'erne er MTV's fornemmelse af samhørighed passiv. Dets funktion er at få folk til at sidde stille, kigge på reklamerne og købe varerne, ikke at gå ud og ændre på verden. Greg Keane Bands leder siger, at det var videoen til sangen Jeopardy, der blev gruppens gennembrud, og nu får folk til at komme hen til ham og sige, hej, jeg så din fede video, mens der ikke er nogen, som siger, hej, jeg så dig til koncert i Danmark i 1964. More people recognize me from that than from gigs. You know, I've been touring for 9 years, and I've only made 2 videos, and people walk up to me all the time and go, I saw your video, but they never walk up, hey, I saw you live in Denver in 64. Will success spoil Greg Keane? God, I hope so. I want to move to the south of France and just, you know, be horrible. Vil videosucces spolere Greg Keane? Det håber jeg ved Gud, siger han. Jeg vil flytte til Sydfrankrig og bare opføre mig helt rejselsfuldt. Og Bob Pittman, chef for MTV, ser også lyst på fremtiden. You know, we've all heard the stories about the typical American home will have a home entertainment system built into a wall. I mean, you'll walk into your home, there'll be a wall with a gigantic screen. You can dial up anything you want. If you want the news, if you want the stock market prices, if you want grocery prices, if you want rock and roll. I'm sure it'll all be there. Vi har alle hørt historien om, at den typiske amerikanske husholdning får indbygget en underholdningsmaskine i væggen, en gigantisk tv-skærm, hvor man kan vælge mellem nyheder, børskurser, købmandspriser og rockvideo, og jeg er sikker på, at det nok alt sammen skal være der, siger Bob Pittman. Så alle involverede parter ser ud til at være glade. Pladebranchen boomer, MTV tegner til at blive en økonomisk succes, de nye megastars nyder populariteten, og sammen med rockfansene hylder de det nye fællesskab foran skærmen. Ægteskabet mellem rock og video på MTV er helt i overensstemmelse med pladeindustriens opfattelse af, at succes ikke er selve det kunstneriske udtryk, selve musikken, men markedsføringen af et produkt, som målgruppen vil købe. Adam Ant er tidens aftager efter Bob Dylan.